I første afsnit fortalte Rolf Andersen blandt andet om sit barndomshjem på Nørrebro i København, og om tiden, hvor han erhvervede et kaffehus på Brøndby Strand, som blandt andet også blev udstyret med udlejning af vandcykler. Desværre blev kaffehuset raseret af en brand, som blev årsagen til, at han og familien søgte til Gern ved Silkeborg for at lave grafisk arbejde, som Rolf også havde fortid indenfor. Heller ikke her varede lykken ved, da trykkeriet gik konkurs. Så efter en opsang fra konen Lilian, der havde forudsagt fremtiden i Gern var uholdbar, var det tid at se i nye retninger, hvor Nykøbing Mors var en mulighed. Men ved besøg på Mors måtte de glade barndomsminder Rolf huskede fra byen udskiftes med et billede, som ikke lokkede dem til at bosætte sig der. Rolfs kone havde holdt mange ferier i Middelfart, og ved et besøg i byen var den lille familie solgt. Denne gang bliver det helt anderledes, da opfindelser altid har været en del af Rolf. Det, de nu skal være vidne til, er en historie om pyramider. Det er en verdens sensation, så vidt jeg ved. Jeg har prøvet at undersøge samtligt materiale og set film om pyramider, og der findes ikke noget tilsvarende nogen steder. Så vi begynder med begyndelsen, og jeg skal lige sige, at det, jeg har lavet, og de modeller, jeg har bygget, er 100% ærlige og reelle, og det kan lade sig gøre. Jeg er sikker på, at pyramiderne blev bygget på denne måde, da der ikke findes noget alternativ til det. For cirka 40 år siden havde jeg en oplevelse med en ældre dame, der boede i kvarteret, hvor jeg bor. Hun led af migræne, meget alvorlig migræne, og der var intet, der kunne hjælpe hende. Hun havde nu læst et eller andet sted, at pyramidekraft kunne hjælpe hende. Og da jeg er sådan en gør-det-selv-mand, så spurgte hun mig, om jeg kunne bygge en pyramide, som hun kunne have op i stuen. Først så synes jeg, det var noget fjolleri. Men hun var så sød og flink, så jeg byggede den pyramide, som vi har på billedet, hvor den ældre dame sidder inden under. Og nu er det sådan, at hun var en ærlig og reel dame, og jeg tror virkelig, at hun talte sandt, når hun sagde, at det virkede. Efter 14 dage havde hun næsten ingen migræne, og efter en måned var hendes migræne kureret. Om det var for at please mig, det tror jeg ikke, fordi hun gik meget alvorligt op i det, og hun følte virkelig, at der var sket en kæmpe forandring. Jeg ville lige være helt sikker, så jeg prøvede med mig selv. Jeg har ikke migræne. Men der skete noget. Jeg ved ikke, hvad det var, der skete, men der skete et eller andet. Måske er det det her med, at tro kan flytte bjerge. Men jeg sad derinde en halv times tid og stirrede lige ud i luften, og jeg følte virkelig, at der var en eller anden forandring. Jeg kan ikke beskrive, hvordan det var. Det var sådan, jeg kom i gang med pyramider. Jeg har så i 40 år i al min fritid haft noget med pyramider. Hver gang jeg har fri, så har jeg set film eller læst bøger om pyramider. Og fællesnævneren for alt det, jeg har set, det er, at det gentager sig selv i en uendelighed. Det er lige meget, hvad for nogle bøger du læser, så starter de med at sige, at pyramiden den er 146 meter høj, og den er lige så stor som Rådhuspladsen, og det står der faktisk i alle bøger. Og så står der selvfølgelig, at de sten, den blev bygget af, vejede mellem 2,5 og 3 tons, foruden de sten, der blev bygget til kongekammer og dronningekammer. De er op til 80 tons. Jeg gik og spekulerede på, altså for 40 år siden, hvordan man har bygget dem. Og jeg er kommet frem til en utrolig masse
resultater. Jeg har prøvet at lave forsøg og prøvet at lave forsøg i en uendelighed. Indtil for et par år siden, der var der ligesom et eller andet, der sagde til mig, at jeg skulle lige ændre nogle ting på det, jeg havde lavet. Og jeg tænkte over, hvad i alverden kan det være. Og så er det så, at vi starter på, eller jeg starter på at bygge en pyramide, sådan som jeg tænker, jeg selv ville have gjort. Hvis man er meget doven, så finder man altid den letteste løsning. Og det er det, jeg prøver at forklare nu. Jeg har fulgt pyramiden, eller jeg har fulgt stenhuggeriet til pyramiden fra Nilen, hele vejen fra stenhuggeriet og ned ad Nilen 8 km op til pyramiderne. Jeg har ligesom været med til at lave pyramiderne op i tanken, hvordan man ville gøre, hvordan man kunne gøre, hvordan kan man transportere sådan nogle 2,5-3 tons sten op til 80 tons. Og jeg har lavet en model ude i min have. Da den ikke er særlig stor, har jeg sprunget det afsnit over med 8 km Nil. Det kan desværre ikke lade sig gøre her. Men jeg skal prøve via modellen at forklare, hvordan det kan lade sig gøre. Her har vi sådan, som jeg forestiller mig, det kunne have været. Det er formanden for pyramiderne og en arbejdsmand, hvor formanden siger, jeg har fået til opgave at lave nogle pyramider. Hvor til arbejdsmanden siger, jamen det er umuligt. Altså, vi kan jo ikke bygge en pyramide uden at have nogle sten. Jamen, den sten, du står på, det er dem, vi skal bruge. Nå, siger den. Hvordan i alverden vil du flytte dem? Ja, man tager jo bare og tænker sig lidt om, og så hiver man den op i 146 meters højde, og så lægger man den på plads. Og når man er færdig med det, når man har taget 2-3 millioner sten oven på hinanden, så har man faktisk en pyramide. Så det er bare gået i gang. Og det tager arbejdsmanden så til efterretning, og begynder så småt at hugge sten. Hvordan i alverden han har gjort, det ved jeg ikke. Men der er en mulighed for, at jeg har fundet løsningen for arbejdsmanden. Så her starter pyramidebyggeriet. Først vil jeg sige velkommen ud i min have, og så skal jeg beklage lyden, fordi vi har en udmærket vej her, der kører op til Lillebæltsbroen, og den larmer en lille smule, så det er grunden til støj. Når jeg nu starter her ude i haven, så er det først og fremmest for at forklare, hvilke materialer man havde til at bygge en pyramide. Man havde noget, som aldrig er blevet omtalt nogen steder. Man havde det her. Det hedder kork. Det er i alle mine forsøg erstattet med flamingo, da flamingo og kork har omtrent samme opdrift. Det vil sige, at i de gode gamle dage, der havde vi korkbælter, når vi skulle i svømmehallen, og nu har vi flamingobælter. Det er nøjagtigt det samme opdriftsmæssigt. Det skal vi bruge rigtig meget af. Nu er det så heldigt, at i Egypten, der var ikke så langt til Middelhavet. Og langs Middelhavet, der var store skove med et træ, der hedder kork i. Kork, det fungerer på den måde, at det er forholdsvis nemt at få korket af,
Og det er et meget tykt lag kork. Og det har man haft rigtig meget af. Så skal vi bruge en masse træ. Nogle planker. Det ved vi. Man har fundet planker dernede. Og de er faktisk skåret på en måde, som man skulle tro, det var en moderne snedkerimaskine, der har lavet det. Det er det så ikke. Hvem der har lavet det, det ved vi ikke. Men vi ved, at det var noget, de havde rigtig meget af. Nu er det sådan, at mange film og mange bøger har beskrevet, at man byggede både til at fragte sten. Det tror jeg ikke på, fordi det jeg har set, det er, at en båd, det tager sådan cirka 2-3 måneder at lave en båd til én sten. Så jeg har konstrueret mit eget transportsystem til stenene. Og den båd, jeg har bygget her, det ligner jo ikke rigtig en båd, men den er lavet. Jeg vil gætte på, at 10 mand kan lave sådan en i løbet af en dag. Den er duvlet sammen, og den er ikke særlig pæn. Den må gerne være usæt. Vandet må godt løbe ind alle steder. Det betyder ikke noget, for det er en tømmerflod. En tømmerflod, der er fyldt med kork. Det skal vi lige prøve at se, om det virker. Vi starter et forsøg her med en båd, der er bygget. Jeg vil gætte på en dag, og så skal vi lige se, om den kan sejle eller flyde. Se, sådan en båd, den har det jo mere vippe. Og når man så lægger en sten på, der vejer 3 tons, så synker den jo en lille smule. Men for at få den i balance, så sætter vi en lille sten på, der kun vejer 1,5-2 tons. Og når vi sætter den på, så går forinden en lille smule op, og det gør så, at man kan justere den her. Det har man altså måttet gøre med forskellige løfteredskaber. Hvis den går til den ene side, så bliver den skæv der, og til den anden side, så bliver den skæv der. Jeg har selvfølgelig lavet nogle streger, så jeg ikke kommer galt afsted her. Så nogle floder med sten. Jeg forestiller mig, at man hver eneste dag, måske 2 gange om dagen, har sendt sådan nogle floder afsted ned ad Nilen og op til pyramiderne. Det er ret nøjagtigt, det her. Men altså, den må jo ikke vælte på nogen måde. Og det gør den jo altså heller ikke. Det er utrolig vigtigt, at der har været mange floder. Fordi op på pyramiderne, der skal de bruge 2,3 millioner sten. Og det har jo været noget af et job, hvis de skal vente på, at der kommer den næste sten. Så afsted med den flåde, og lige så snart den er sejlet afsted, så bliver den næste søsat. Nu skal man jo forestille sig, at det her, det er en opstilling, hvor jeg er blevet nødt til at bruge ting, de ikke havde. For eksempel, man havde ikke så mange plastiktragte for 4.500 år siden. De var ikke rigtig opfundet endnu. Man havde heller ikke sådan nogle vandslanger. Så der har været noget arbejde med at fylde vand på og tage vand af og sådan noget. Men der har også været mange arbejder til at tage slevet. Nu skal vi så forestille os, at den her tømmerflåde, vi så før, den nedfotograferer vi. Og så kommer den ind
her. Det her er også en båd fyldt med kork nedenunder, hvor der kan ligge 3-5 tons, uden at der sker noget særligt ved det. Og jeg bruger håndkraft, fordi det er ligesom lettere i den her størrelse. Båden sejler ind til et apparat, jeg har bygget. Der bliver lagt en snor rundt om, og der er nogle mennesker, der trækker stenen hen over her. Det er meget glat materiale, det her. Det er smurt ind i fedt. Det er ikke noget stort problem at trække noget, der er så fedtet. Når nu den er trukket ind der, så skal vi jo have den her 3 ton sten op i den anden ende. Det her stykke, det er variabelt. Det kan man have bygget i 10, 20, 30 meter. Men det har jeg ikke plads til. Så jeg prøver at gøre det forståeligt på den her måde. Jeg vil nu forsøge at hæve stenen op, så den kommer ind på den her. Det skal jo ses, og det jeg har bygget, det er noget med noget vandtryk, som kommer helt af sig selv, når man fylder vand på her. Nu er det jo sådan, at som vi alle sammen ved, så er det jo lettere at cykle ned ad en bakke, end op ad en bakke. Og derfor skal man kunne flytte niveauet. Når man trækker i den her sten, så er det meget nemt at få den ned af her. Og det kan jo være, at den er 10 meter lang. Men sådan som det er beskrevet, der brugte man flere dage på at trække en sten 10 meter. Og det tror jeg så ikke, de har gjort. Det var her, de gik hen og spiste frokost, mens den der hævede sig. Og der var ikke brug for mandskab til det her. Nu er den vist så højt op, så vi kan trække den en lille smule længere ind på den her sliske. Sådan. Og så er der drikpause. Nu er det jo sådan, at man kan jo prøve med alle mulige slags sten. Men det jeg nu har gjort, det er, at jeg har skiftet en 3 tons sten ud med en 10 tons sten. 10 tons, det er rigtig, rigtig, rigtig meget. Jeg har konstrueret sådan en sag her. Et stykke tovværk, kan man sige. Man lægger ned omkring. Det skal jo gå stærkt det her, så det nytter ikke, at vi står og bruger tid på at binde knuder og sådan noget. Så vi lægger det bare løst ned over stenen. Når man således hiver siderne op her, så kan man komme op omkring her. Der har naturligvis været nogle mennesker, der har hejst op, og folk er jo gået herude og sat tingene på plads. Så det, vi nu skal forsøge, det er at flytte 10 tons herfra og over i pyramiden, som ligger lige over bag ved fotografen. Vi skal nu lave et forsøg med den her multimaskine, som kan en frygtelig masse ting. Og der skal hældes vand på, og det gør jeg så nu.
Det foregår sådan set på den måde, at der kommer vand ned i det her kar. Det løber igennem et hul ned i et beholder. Og den her beholder, den er fyldt med kork. Og når så virker det jo som alt det her kork, det er jo opdrift. Og det skal vi jo så have til at løfte de her sten. Vi har 30 tons sten her. Og vi har som sagt 10 tons i den anden ende. Så må vi se, hvad der sker. Nu begynder kalorius at hæve sig op. 30 tons sten, det er rigtig meget. Det er jo på størrelse med en stor lastbil. Nu har den her også sluppet jorden, så de 30 tons her, de er frit svævende. Når det knager og brager, så holder det. Det, der så skal ske, det er jo, at vi skal have drejet den her sten over og lægge på de andre pyramidesten. Og det gør man ved, at man har noget tovværk. Man kan for eksempel hernede, så kan man begynde at dreje den øverste del her. Og det er bare et stykke tov og nogle folk, der står nede på jorden og hiver i det her tov. Så kan man dreje stenen ind der, hvor den skal være. Og hvis ikke den passer, så er den meget nem at flytte frem og tilbage her. Og når vi så lukker vandet ud af den her beholder. Vi tager den lige ned i haven. Vi behøver ikke at hæve den så højt, men den kan faktisk komme ret højt op. Man skal jo hele tiden tænke på, at vi har at gøre med 10 tons. Altså det er jo ikke småting det her. Så man skal være ret forsigtig med, at den ligger så rigtigt fra starten. Hvis man gør det forkert, så kan man jo hæve den op igen selvfølgelig. Og justere. Ligesådan, hvis du vil have den hen og ligge i et mellemrum, så kan du bare trække tovet her henad. Så kan du placere den, hvor du vil. Så begynder den at tage fat. Så. Så tror jeg, den er ved at være. Nu skal man jo så forestille sig, at den næste sten allerede er på vej.
Så kranen, den skal bare lige dreje. Og den kan jo dreje 360 grader, den her kran. Og på den måde kommer der et flow igennem. Jeg vil gætte på, at vi kan muligvis have en 3-4 sten om dagen, hvis ikke flere. Muligvis mange flere. Så tager vi snorene her. Den spænder sig selv på den her måde. Så det er meget nemt at tage den af og lægge den over på en ny sten. Nu har vi så afmonteret de 30 tons i den ene ende og 10 tons i den anden ende. Nu skal vi lige se, jeg kalder jo det her en multimaskine, fordi den kan mere end én ting. Og her vil jeg så demonstrere, at den her, den glider lidt inde i et rør, kan man sige. Når den er inde i midten, så kan du sætte en sten i sådan en løkke, der går helt ned til jorden i begge ender. 10 tons i begge ender. Og så har du hele landsbyens unger til at trække den her rundt, så stenene sliber imod sand. Den drejer 360 grader. Og det kan gå ret hurtigt. Og det var sådan, jeg tror, man slæb stenene. Der er store problemer med at slæbe i sten. Men hvis de kører hen af sand, og man hele tiden, efterhånden som man slæber dem, sænker man vandstanden en millimeter. Når den millimeter så er løs, så sænker man vandstanden en millimeter til, og lige pludselig, så er slitagen på undersiden af stenen, den er spejlblank. Det var så en anden ting til den her multimaskine. Den kan meget mere end det. Men jeg bliver nødt til at have et program til, hvis vi skal gå det hele igennem. Men jeg mener, at jeg har fundet en metode, så den her opdrift bliver forvandlet til rotation. Hvis du har rotation, kan du lave nogle helt andre ting.